var en pige fra Jelling. Hun skreg som en værkælling. Hendes mor, hun var fra Ise. Hun lugtede så falt af hendes far, han kunne det slæk. Han havde et kæmpe. Okay. Ret, ved du hvorfor man kan tisse til Thisted? Hvad? Ved du hvordan jeg kan tisse til Thisted? Nej. Det kan jeg ikke. Men man kan ringe fra Ringsted til Thisted. Ja, men du kan ikke tisse fra Thisted til Ringsted. Mm-mm. Nej. Nej, det kan man ikke. Det bliver ellers for fedt. En lille chokolade. Okay, ras. Ja. Hvad vil du gøre, hvis der kom en zombie uden for din dør, som ville spurgte, om du ville være med til at spille LOL, og han lå i Platinium? Så ville jeg skulle jumpe ind på mit dårlige internet. Det vil jeg nok sige til ham. Nå, kom ind på mit internet, hvor jeg har 200 i penge. Så skal vi se, hvor det går med noget ilo her. Gik jeg ud. Nå. Hvad fanden er dit problem? Ras. Jeg slår verdensrekorden, jeg kom i Iløvhed. Ja, altså bronze 5, det ligger meget til på Iløvhed, så. Jeg er i bronze 5. Jeg kan ikke komme op. Iløvhed for the win. Jeg kan bare silver 4, fordi jeg kan. Hvad? Hvad ligger du i? Silver 4. Øv. Det var da ikke så heldigt. Nej, for dig. Mhm. Hvad vil du give for min account? Jeg vil give dig 28 millioner. Seriøst? Nej, det skal jeg jo sindssygt, mand. Jeg er klar over, hvad jeg kunne købe for 28 millioner. En meget bedre account. Så købte du en, der lå i silver 3. Seriøst ikke? I dag, da Andreas ringer mig op til samtalen, ikke? Ja. Jeg så skid, ikke? Så sad jeg med min iPad, ikke? Så sad jeg så YouTube-video, og så lige pludselig så kommer det der andet billede op på skærmen. Og du vidste ikke, du sad og sagde mig, eller hvad? For helvede. Så jeg kan ikke snakke lige nu, så skal Andreas mig op for. Hvad laver du? Skider. Fuck, vi røvkeder os. Okay. Ras. Hvad ville du gøre, hvis der var en elefant, der havde trumlet jeres hus ned lige præcis, undtagen dit værelse? Så vil jeg sgu nok købe mig en ny router. Hvorfor ville du lige det? Så er der ikke noget internet. Åh. Nu skal du spørge om et eller andet, hvad jeg vil, hvis det var. Hvad vil du gøre, hvis der stod en stor fed bavian ude foran din dør, ikke? Og det eneste, du havde i huset, det var bananer. Og du selv var pisse sulten.
og han ikke ville skrive, for han havde fået bananer. Så ved jeg godt, hvad jeg vil give ham. Jeg vil give ham styrtøjet. Jeg vil sgu nok bare give ham bananerne, så skrider sig gå ud og købe nogle nye. Ja, okay, det kunne vi også. Men jeg synes, min idé, den var den rareste. Det var nok den rareste. Bare stik den under døren. Og ikke ud gennem kattelemmen. Jeg skal lige noget, okay? Hvad skal du? Jeg er lige ude på toilettet. Det gør du bare. Det kan vi ikke snakke dertil. Det gør du bare. Okay. Drøb, drøb, drøb. Så sig. Øj, det var lige spurgt fra. Avicii. Spotify. Jeg ved ikke lige, hvor god kvalitet den her video kommer til at blive, men fuck det ikke, jeg fik godt leve med det. Lyden den er fin nok, så. Men ja, nu skal jeg rest tilbage. Og imens vi gør det, eller imens vi får ham tilbage, så finder vi lige noget musik. Herinde. Sådan der. Det der ikke godt. Det er bare noget, alle folk skal have. Battlefield 4 beta. Det fedeste spil, der nogensinde er blevet lavet med. Vel det her. Det er fandme fedt. Det må jeg sige. Men der er ingen anden spil, der slår det her. Det får vi lige lov til at se på resten af tiden. Men kan vi lige gøre det? Sådan der. Og så venter vi. Finder lige en bolsje til. Kamelbolsje. Flødebolsje. Vi er tykke. I'm back. Er du det? Ja, okay. Okay. Alrighty then. Okay, Ras. Hvad? Hvad vil du gøre? Hvis... Har du bare siddet og gjort dig klar? Nej. Jeg har lige fundet på den. Eller jeg improviserer. Okay. Hvad vil du gøre, hvis der stod et glas vand uden for din dør, der blev banket på, og der ikke stod nogen, eller der ikke var nogen, og der var snevejr, ikke? Det var snevejr. Okay. Der stod et glas vand, og der var ingen fodspor efter i sneen eller noget som helst, og der lige var blevet banket på din dør, og det kun er dig derhjemme.
Hvad jeg så vil gøre? Hvad vil du gøre? Først vil jeg sgu nok lige pisse efter, så jeg ikke pisse i bukserne, når jeg så hvem der var udenfor. Og så vil jeg sgu nok bare tage et glas vand i vandhanen. Nå, men altså, du anede ikke, hvem det var. Så vil jeg sgu nok bare lade være med at åbne. Jeg tror bare, jeg vil sætte mit headset på igen og så bare spille videre. Jeg tror ikke engang, jeg vil orke mig at rejse mig. Ja, okay, det er også en mulighed. 2 sekunder. Nej. Oh. Hvad fanden, jeg fik en strømbesked. Ja. Altså, hvorfor skulle man rejse sig og så gå udenfor for at tage et glas vand? Ja, hvorfor ikke bare have en vandhane inde på sit værelse? Da jeg var mindre, ikke? Mm. Der ønskede jeg mig at have et toilet inde på mit værelse. Så jeg kunne blive siddende inde på værelset og se fjernsyn. Det må fandme komme til at stinke til sidst. Ja, det tænkte jeg også, men så planlagde jeg, at jeg ville have en lille lem, der gik under jorden. Nå. Så jeg havde mit eget toilet. Så jeg var ikke dum dengang. Vel? Nej. Så siger vi det. This time I don't know you. Hallo, kender du Raben? Raben? Mm. Hvem er det? Nå, det gør du så ikke. Nej, men hvem er det? Det kan være, hvis... Det er en fra Sønderjylland, en af Andreas venner. Nå, Raben? Ja. Nå, ham. Hvad er ham, I snakkede med i går? Ja. Hørt om ham. Snakkede lidt med ham. Hallo, har du Counter-Strike også? Ja. Spiller du det? Sometimes. Her og der, du ved. Kan du finde ud af det? Her og der, du ved. Det vil jeg helst ikke omtale mig om. Nå. Kan du finde ud af at spille LOL? Det vil jeg heller ikke omtale mig om. Hvorfor? Okay, still me some questions. Okay, Rasmus. Niels. Hvad vil du gøre, hvis der stod en... Nej. Hvad vil du gøre, hvis Andreas han stod nøgen foran din seng, når du vågnede? Så vil jeg sgu nok ringe til politiet og sige, at der stod en weirdo foran min seng. Ved du, hvad jeg ville have gjort? Ja. Jeg ville have rejst mig op og lavet en cirkelspark lige i løgne på ham. Fordi, hvad fanden står han der for? Ja. Ej, den må jeg skulle sige, den havde jeg fra Mikkel BP. Hvad? Den må jeg skulle sige, den havde jeg fra Mikkel BP. Nå, okay. Det var alligevel fed. Ja. Ras, har du lyst til saftvand? Ikke lige nu. Har du lyst til sodavand? Ikke lige nu. Hvad fanden fejler du? Nej, det er ikke det. Jeg er bare ikke tørstig. Nå, men man kan altid drikke sodavand. Nej, det kan jeg kraftedeme ikke. Ikke altid. Hvad så med Coca-Cola? Det er sgu det samme som sodavand. Det synes jeg ikke. Hvad med... Hey, drikker du energidrik? Jeg holder mig fra det stages. You wanna fight? Nogle gange, når jeg holder det ind, der køber meget Tobi. Det har vi gjort en gang. Der har vi holdt ind til at gå ud og købe energidrik. Nej. Altså, det smager meget godt og sådan noget, ikke? Men det er ikke noget, jeg sådan drikker sådan. Her og der. Drikker du meget af det der stads? Jeg har lige købt 24 X-Rays i Tyskland. Dejligt. Man bliver bare så hyper af det, synes jeg. Nej. Get hyper. Bum, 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 bum.
Så hyper bliver man heller ikke. Hvad? Så hyper bliver man heller ikke. Det ved jeg sgu. Men man bliver nødt til at have det for at kunne holde sig vågen hele natten. Drikker du det tit? For at holde dig vågen? Når jeg er til lægen, ja. Så du bare og fucker det der shit i munden på dig selv hele tiden? Altså, det er mig og en, der hedder Mads, vi holdt lægen, der drak vi 2. Mm. Hvorfor man næsten, vi var oppe til klokken 7, mand. Så kom hans Det var mor, også til Nikolajs lagen. så kom han og sagde, så kom hans mor og sagde, at vi ikke måtte være oppe mere. Vi faldt os i seng søvn der ved 7-tiden hjemme hos Nikolaj til dagen. Mm. Sidste weekend. Holy fuck. Var det funny? Jeg stod op klokken 10 og spillede GTA. Ja, jeg stod også deroppe ved en halv 10 tiden. Jeg kunne ikke sove med. Er du ikke sådan en sovemenneske? Jo, jeg er fandme et sovemenneske, du skulle bare vide. I går, der gik jeg i seng klokken 2. Mm. Så kraften til klokken 1, mand. Sov du til klokken 1? Mm. Jeg synes, dagen den er wasted, hvis man gør det. Synes du ikke? Jo. Bare lidt. Nå Niels, velkommen til en psykologteam, du har bestilt. I dag, der skal vi jo snakke om nogle af de problemer, du holder sig, ikke? Er det ikke rigtigt, Niels? Niels? Hvad? Hørte du slet ikke noget, jeg sagde? Nej. Spiller du Assassin's Creed? Nej. Hvad spiller du? Alt. Bare ikke Assassin's Creed? Nej. Jeg holder mig væk fra de spil der. Call of Duty? Det spiller jeg. MV2? Ja. Jeg har været pænt syg til Quickscope og Trickshot. Nå ja, du har også lagt en video op med det på YouTube-kanalen. Mm. Spiller du på computeren? Nå, nej. Har du en crazy computer? Jo. Må jeg se den? Hvordan vil du se den? Så lige dit webcam til at vise mig den. Sådan ser den ikke crazy ud. Nej. Udenpå der ser den ikke crazy ud, men... Nej, men jeg vil gerne se den. Så lige til. Så er det bare lige et problem. Jeg ved ikke, hvor man bærer bare. Håber, den ligger hernede. Okay, 2 sekunder. Jo, den lå hernede. Så er jeg tilbage. Har du taget den? Hvilken? Den computer. Bærbar. Nej, jeg er i gang. Er den også god? Kan jeg trække LOL på fuld grafik? Fedt nok. Men så ligger den cirka på en 40 fps. Hvad? Men så ligger den cirka på en 40 fps. Nå, 40 fps. Ja. Kørte du med shadows og sådan noget også? Mm. Okay, det er meget godt. Det gør jeg også i forvejen på min stationær. Hvad ligger du på din stationær? 300. 300? Mm. Seriøst? Mm. Nu? Med shadows og alt det? Ja. Højeste grafik? Mm. Med Skype åbent og det hele? Alt. Hamachi. Steam. Alt. Hvad har du givet for den? 7,5 tror jeg. 7.500? Mm. Mit der koster 3.000, og det ligger på... Så det er 60. På fuld grafik? Nej. Jeg vil helst ikke omtale mig om, hvad for en grafik det er. Søren, han har ikke tid til at spille. Han skal lige smoke noget weed. Skriver han det? Ja. Nå,
Er din PC tændt? Ej, den tager lige lidt tid at starte op. Jeg kan ikke tage, at vi tabte kasse den game der. Nej. Jeg kan ikke klare det. Jeg kan ikke falde i søvn i nat. Hallo, kom nu. Jeg har kun bedt om at starte Skype op. Nej, nu skal du fucking ikke til at åbne Spotify. Ikke når jeg siger det til dig. Altså, vil du også se den inde i, eller? Hvis jeg kan komme til det. Er du der? Mm. Hvorfor gider internettet ikke lige væk på den nu? Det var da træls. Er den klar? Ja, nu skal jeg bare lige have skilt min bærstation her. Det tager ikke mere end 2 minutter. Og samle den og skilte den ad. Ras. Hvad? Okay. Kan du høre blæseren? Mm. Så åbner vi ind til magiet. Nu kan nok lige få noget frisk luft. Okay, Ras, jeg ringer lige til dig på Skype. Læg lige på her hurtigt. Okay. Lige 2 sekunder.